Hej Pelle. Det er mig, der starter. Nej, jo, det... i dag starter jeg. Nå ja, men så kan jeg sige hej David. Vi har været til træning herude forud for kampen mod Horsens, og vi har gjort os nogle observationer. Jeg har ikke. Nå, men jeg har gjort mig en masse observationer. Blandt andet så kan jeg sige, at der blev trænet indlæg med begge keepere. Og Kim Christensen, som er målmandstræner, var hele tiden efter mig at sige, husk nu, der kommer indlæg fra alle kanter, og de kommer til alle tider. Så de trænede en del med en masse dukker, de skulle have skubbet væk og ud og gribe og bokse og få boldene væk. Så det trænede de. Og så havde han snakket med Ståle, hvor han kunne afsløre, at Victor Fischer er i truppen til på mandag, og du fik en snak med Fischer efterfølgende. Ja, det gjorde jeg. Jamen, han er jo på som altid. Sød og sjov og tager jo omgivelserne. Det kunne man se allerede i går, da han blev skudt helt hurtigt til en Insta-story hos FCK. Han er der med det samme og samme gode humør, og han siger også, at han kan ikke mærke forskel fra da de gik på ferie. Det er jo super fedt at høre. Og ja, han er i truppen. Nu kan man jo se det interview, jeg lavede med ham, men han regnede nu også selv med at være udtaget. Men det er jo her i opstarten sådan lidt... hvem er klar, og hvem er ikke klar, og nogen har vi set, og nogen har vi ikke set så meget. Vi skød jo, jeg gjorde i hvert fald skød sådan okay forkert i forhold til Finland, ikke? Fordi både Kodro og Ndoye startede ind, men de var åbenbart så klar som det. Eller også så var det, som jeg også skrev, også lidt en testkamp, selvom de ikke vil være ved det og sige, den kan tabes, den kamp. Bøjle var ikke med fra start og så videre. Vel? Så. Det tog jeg en snak med Ståle om, og han indrømmede faktisk, at det måske var for tidligt for begge to, men det kunne ikke være anderledes, når nu Pieters og Jonas Vind sidder ude. Så hvis de havde været klar, så havde Kenan og Damien Døj ikke fået så meget tid derop. Så sådan er det. Så fortalte Ståle også, at han regner med, at vi nu har det, der skal til i toppen. Altså ikke i bredden, men i toppen er hentet ind til, at vi kan kæmpe mere om det danske mesterskab. Og det er også lidt, det skal han sige, men vi kommer altså til at holde ham op på det, fordi vi skal bare være danske mester. Der er no fucking way. Altså det er sådan er det. Fischer siger også, at han går til sæsonen med ikke så mange forventninger, og så i løbet af 10 sekunder, så har han sagt, at vinde guld. Så altså... De har trods alt en lille smule forventninger til sig selv. Og det var også rart at se Fischer tilbage herude, tager straks dirigentstokken, både på det alvorlige og så videre, men også på alt det sjove. Blandt andet så sparker Andreas Bjelland forbi målet fra 30 meter eller sådan noget, og så står han og korser sig og siger, åh, Danmarks dyreste fodboldspiller, den dyreste fodboldspiller i Superligaen. Ja. Så han er tilbage. Fischer bliver jo altid hængende til træning og leger og øver skud og skyder efter vanddunkene på 40 meters afstand og bærer kejler og så videre ind, og det gjorde Bjelland så også i dag. Pis godt at se. Altså alt andet end nykker hos Fischer, og i hvert fald til synligheden heller ikke hos Bjelland. Så snakkede du observationer, det vi så. Jeg vil så sige, at jeg observerede noget, jeg ikke så, fordi hvor er Kvist? Ja, Kvist han har jo fået en forlænget ferie, og det er jo mærkeligt, at han skal have længere ferie end sådan en som Fischer, men vi har jo vores spekulationer her. Der bliver ikke rigtig sagt noget, men... Jeg kan så lige give dig et host med en punkteret lunge, ikke? Og sige, så er det så måske alligevel ikke så mærkeligt. Men hvis han var klar til at spille en VM-kamp altså med en punkteret lunge, så er han vel også klar til at træne mere. Ja. Altså nu er det heller ikke værre. Nej, det er en mærkelig situation. Det bliver et underligt... medmindre de får taget sig en mandfolkesnak, Ståle og Kvist meget snart, og det tror jeg faktisk ikke, de gør. Så bliver det et mærkeligt skuespil det kommende stykke tid, og det... Ja, det ved jeg. Jeg synes sgu ikke, det er så kønt. Det er kommet bag på mig. Hvor lidt manageren taler med sine spillere sådan løbende. Det tror jeg også, at Stefan sagde noget om til dig. Og det tror jeg ikke er en Ståle ting. Der er sikkert nogle managers eller trænere, der har behov for at informere deres spillere rigtig meget og gøre det. Men ellers så tror jeg også, at spillerne er vant til, at de får sgu ikke nødvendigvis at vide. Og heller ikke Kvist sidste år, da han var anfører. Heller ikke, da han begyndte at blive pillet af. Han fik ikke at vide på forhånd. Han fik det at vide, når de andre spillere fik det at vide, om han spillede eller ej. Og det vil jeg sige, det kom bag på mig. Det kom også bag på mig. Men inden det her bliver for langt, så synes jeg bare, at vi skal se frem mod mandag, hvor der er en kamp i parken. Og der er Superliga igen. Altså, jeg plejer til at sige til mine børn og til min kæreste og til mine omgivelser i øvrigt, når jeg får fodboldkriller, ikke, og Superliga mave og sådan noget. Ikke? For satan, altså, var det godt. Ja, det bliver fedt også at tage imod Damien Døje i parken.
Kenan kommer også, der er et par nye ansigter og sådan noget, så der er alt muligt god grund til at komme i parken og se den kamp og støtte drengene. Og vi kan jo altså bare sige, sidste år der taber Midtjylland 5 kampe, Brøndby taber 3, det er sidste gang vi bliver mester, taber vi 3 kampe. Der er altså ikke råd til nogen fejlskud, og det er i hvert fald ikke på mandag, der skal bare 3 point ind på kontoen. Det må man sige ja til. Og så samtidig, altså man kan jo godt sige tak til Horsens og sende dem hjem med en røvfuld. Det synes jeg ikke, der er noget for gjort i. Nej, det er ikke noget for gjort i, fordi den der 2-2, det er altså, altså man går stadigvæk på gaden, nogle gange bare knækker sammen og griner, når man kommer til at tænke på det der. Det er så smukt. Og han er jo desværre ikke med, Finn Bukkerson, han er røget videre, men jeg synes ikke, der er noget galt i at sige tak til dem, og jeg har da i den grad tænkt mig at sige tak til Bo Henriksen i mixzone efter kampen. Ja, fordi han havde vel ikke behøvet at løbe, altså 2,5 gange rundt om Kasa Arena. Nej, det er faktisk de noget... Det var jo bare en uafgjort, ikke? Jeg synes, altså, det er ret fedt at se, at vigtigheden i kampen for modstanderen, den sætter sig jo også i ham, ikke? Det, ja, ja. Bliver jo sæsonens kamp, ikke? Ja. Fordi det betyder så sindssygt meget for modstanderen. Og det er, synes jeg, var røvfedt at se. Ja. Nå, men herfra er der kun tilbage at sige, at vi ses i parken på mandag, og Forza FC. Forza FC. Kom så i parken.